Vi ser her et andengradsudtryk på standardformen ax i anden plus bx plus c, og det viser sig, at det kan omskrives til a gange med en parentes, hvor der står x minus alfa 1 gange x minus alfa 2. Alfa 1 og alfa 2, det er løsninger til andengradsligningen ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Alfa 1 og alfa 2, de kaldes også for rødder til andengradsudtrykket, som vi er til at stå herovre, ax i anden plus bx plus c. Og for at lige repetere, så er det altså det græske bogstav alfa, som vi bruger, og som typisk bruges i sådan nogle sammenhæng som de her. Og det vi har foretaget os, den omskrivning vi har lavet, hvor der står a gange med en parentes, gange med en anden parentes, det kalder man en faktorisering. Og vi kan lige give et simpelt eksempel på en anden faktorisering, for eksempel tal 6, det kan vi omskrive til 3 gange med 2. Og det vil sige, at vi har lavet vores 6-tal om til, lidt populært sagt, et gangestykke. Og når vi har det, så har vi også nogle faktorer, nemlig 3 og 2. Og når vi laver sådan en omskrivning, så siger man, at man har lavet en faktorisering. Og herover har vi altså lavet en faktorisering af et andengradsudtryk på standardform. Og vi vil se en række eksempler på nogle omskrivninger. Og den første, vi lægger ud med, det er, at vi i virkeligheden gerne vil omskrive andengradsudtrykket 2x i anden minus 8x plus 6 til den form, vi har til at stå herop. Fremgangsmåden er den, at man sætter standardudtrykket lige med 0, og så får vi jo en andengradsligning, som så løses ved hjælp af diskriminantmetoden. Så den andengradsligning, vi har til at stå der, den har løsningen, at x er lige med 3, eller x er lige med 1. Nu har vi så bare kaldt løsningen for alfa 1 og alfa 2. For det betyder så, at vores andengradsudtryk, vi har herovre på venstre side af lighedstegnet, det kan vi skrive om på følgende måde. 2x i anden minus 8x plus 6 er lige med. Og så kan vi se, at vi skal have fat i a. Det er så 2 i det her tilfælde. Gange med en parentes, hvor der står x minus, og så skal vi have fat i alfa 1. Det er jo alfa 1, vi er til at stå deroppe og hygge sig. X minus alfa 1, og alfa 1 havde værdien 3, så der står 2 gange x minus 3. Gange med x minus alfa 2, og alfa 2, det var lige med 1, så det kommer til at se således ud. Så har vi faktoriseret andengradsudtrykket 2x i anden minus 8x plus 6. Vi snupper et eksempel mere. Vi vil gerne faktorisere andengradsudtrykket 0,5 gange x i anden minus 4 gange x plus 8. Og det vil sige, at vi laver det om til en andengradsligning. Kan vi lige skrive her? Vi skriver er lige med 0, så har vi en andengradsligning. Sådan. Og vi løser den på traditionel vis med diskriminantmetoden. Og her opdager vi så, at vi har en diskriminant, der er lige med 0. Og så plejer vi jo at sige, at der kun er én løsning til andengradsligningen. Men når vi snakker rødder, så har vi faktisk det, vi kalder for en dobbeltrod. For vi kan også se, at vi kan beregne en værdi, hvis vi siger plus kvart under diskriminanten, det giver selvfølgelig kvart under 0. Jamen det giver det samme som minus kvart under 0. Skal vi lige rette til en minus hernede, så det tager sig ordentligt ud her. Sådan her. Så altså, plus kvart under 0, det er så den ene rod i princippet, og minus kvart under 0, det er så den anden rod. Og de to tal, de går selvfølgelig hen og bliver ens. Men ikke desto mindre, så taler man om, at man har en dobbelt rod. Så i det her tilfælde, så siger man, at 4 er dobbelt rod. Så når diskriminanten er 0, så har vi altså en dobbelt rod. Og grunden til, at det kaldes en dobbeltrod, det er, at vi skal bruge både alfa 1 og alfa 2 til vores omskrivning af andengradsudtrykket. Så derfor, det andengradsudtryk, vi har her, det må vi kunne skrive som 0,5x i anden minus 4x plus 8 er lige med. Og så tager vi omskrivningen. Vi skal have a, og a i det her tilfælde, det var 0,5. Gange med en parentes, hvor der står x minus den første rod, og det er så alfa 1, det er 4,
gange med x minus den anden rod, og det er så x minus 4 ligeledes. Så når en andengradsligning har en løsning, så siger vi altså, at der er en dobbeltrod i andengradsudtrykket. Hvis vi har et andengradsudtryk, hvor diskriminanten er mindre end 0, kan vi ikke faktorisere udtrykket. Vi slutter af med sidste eksempel. Og den hedder 7x i anden minus 2x minus 5 er lige med 0. Og nu springer vi lige mellemregningerne over, og jeg anfører bare resultatet. Og der kan vi se, at den ene rod, altså alfa 1, den er lige med 1, og alfa 2 er lige med minus 5 syvendedele. Det betyder så, at vores andengrads udtryk kan skrives som, at 7x i anden minus 2x minus 5 er lige med. Og så skal vi sætte a uden for en parentes, og a det var lige med 7, gange med x minus den ene rod, x minus alfa 1, og det er jo så 1, gange med x minus den anden rod. Og nu skal vi passe lidt på, fordi alfa 2, det er minus 5 syvendedele. Og der står op i vores opskrift heroppe, at vi skal trække den fra. Så det må altså blive minus 5 syvendedele, og det er så plus 5 syvendedele. Så der skal vi altså lige holde øjnene stive, når der er minustegn her. Så vi skriver x plus 5 syvendedele, og det svarer jo som sagt til x minus 5 syvendedele. Så det var et eksempel på, hvordan man kan faktorisere et andengradsudtryk. Slut på gennemgangen.